velkommen til Let's Gamers.dk. I dag skal vi spille lidt The Impossible Quiz. Vi starter med 1'eren. Godt start. Vi kender mange af svarene indtil 46. Sagde du lige det? Kender du svarene? Du er så nederen. Indtil 6. Godt. Vi går i gang. How many holes in a polo? Jeg ved det. Der er 4. Det er en trøje. Sådan 1, 2, 3, 4. Can a matchbox? Knock out. Okay, click the enter. Deeper. Du må ikke bare klikke. I love this game. I know the is no. 4. But I think I can go. Knock out. Nej, det er fint. Du skal give the answer. The answer. Der tager man bare musen ud og så. Shallots. En elephant. Touch. Hvordan? Der. Okay, det var bare helt. Bis. Okay. En. En. Ja. What sound does a bell make? Ting. Torch. Torch, den ved alle. Horse. Men Du skal skrive. ja. Ui. Horse. Undskyld, vi ved så meget. Hvad giver det? Det giver valros. No. Det giver 17. Hvad så? Det giver valros. Nå, hvordan tænker jeg? Nej. Shallots. An elephant. That one. Kibis. In. Fatang. Torch. Horse. Fatang. Torch. H. 17. Hammer. Stop. Stop hammer. Orange, green. Please. Nej, blue, orange, green. Ja, og så. Yellow. Ja. Jeg har godt set det her på. Deal og no deal. No seal eller sådan noget. Nej, okay. Skal jeg ikke bare styre Laura, fordi du kommer bare til at spørge forkert? Nej, det er Nej, skal ej. Vi skal bare gå igennem det her et par gange nu. Torch. Jeg kan det med en. Vi har ikke set nogen af endnu. Og rolig, den kommer nummer 50. Blue, green. Nej, blue, orange, green, yellow. Green, yellow. No deal? Deal or no deal? Seal. Nå ja. Watch carefully. Didn't. The trash is yours. 1 plus skip eller sådan noget. Ja. Brand. Brand, fordi det giver ingen mening. Lives. Du skal trykke på V. Ja. Hvad er det? How does your... Shoe police. Ja, okay. Ass facing. Du må ikke bare sige det hele. Det er ikke sjovt, det her. I hope you've been paying attention to the question numbers. Go to 20. 6. 8. Ass facing. Go to 26. 8. Abundance. Og så er det egg mayonnaise. Ikke mayonnaise. Du... Ikke. Woof. Ikke 4 gange! Du sagde 4 gange. Nej, jeg sagde woof. Answer. Det kommer til at tage sådan noget lidt tid. Ham time. Fatang torch.
Page Sådan. 17. Habersan. Stop. Blue. Orange. Green. Stop med at blive så nederen. Det er fordi, jeg godt kan svare den. Den. Skip. Brand. Brand. Vi. Tubulis. Asfisi. Stop! Brandens. Stop! Du ruinerer det hele. Wuff. Du siger bare til, hvis du skal. What are the main Du må ikke bare ingredients of shampoo? Du må ikke bare trykke, du skal sige det højt først. Det har jeg lige sagt. Ja, men hvilket svar? Hvad du tror? I don't know. It's baby champion human faces. 1, 2, 3. Du skal ikke tælle. Det er 7 eller 8. 7, tror jeg det var. Det er 7. 2 sekunder. Okay, så klarer vi den. Og vi skal holde den udefra. Ja, fordi du kan ikke lide mus. Yep. What do you call a wingless fly? Flapper. A walker. I know this. Nope. Nope. Mary Rose sat on a pin. Mary Rose. Så er det den der. Okay, Chris. Right here, right now. Plenty Avengers! Du skal lige trykke højt. Affe. Den kan jeg ikke. Tal nummer 2 først. Hvad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Den der. Bridge make every. One Tom Cruise. Right. I'm really bad to this. Yes, you are. Wow, good now. What? You are so bad at this. You're not better than me. Yes. You don't do anything. Just sit right. It's because you have the mouse. Yeah, you just say everything, so it's not fun. Why can't I flip det her? Du kan. Nej. På grund af, at den skal blive der. Det er sådan noget. This is hard. Jeg ved, man skal klikke lige der. No. Please. Sådan. Jeg kender godt svaret. Me. No, nej. Det er forkert. Så er vi tilbage. Vi fandt ud af det, hvordan. Manish, hold lige der, hvor pilen var. Snake. Den kan... Remember. Blue, red. Okay. Du skal bare... Carrot. This is It's like a... a carrot. I thought it was that. What? Nej, but Pa might know. Not Shanghai. this. No. Okay, vi slutter herfra. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så ses vi ellers bare i næste video. Bye bye.